Her skal vi se på, hvordan man tegner nogle grafer for trigonometriske funktioner og harmoniske svingninger og sådan noget. Det her er en eksamensopgave fra A-niveau. I en model for bevægelsen af London Eye kan gondolens højde over jordoverfladen som funktion af tiden beskrives ved den her funktion. Vi skal tegne grafen for den. Jeg har derfor åbnet et grafvindue nedenunder, og her vil jeg så lave en matematikboks, hvor jeg vil indtaste funktionsforskriften. Jeg kan ikke rigtig få det til at virke, hvis jeg lad t være den uafhængige variabel, så vi er nødt til at gøre det med x. Jeg er nødt til at gøre det med x, måske kan I finde en løsning. Og det gør jeg bare. 67.5. Det bliver alligevel ikke ens, når jeg er nødt til at skrive punktum i stedet for komma osv. Så man skal ikke gå i panik over det. X i stedet for minus 1,57 plus 70. Og så skal vi have skrevet til den, at t skal være større end eller lig med 0 og mindre end eller lig med 30. Så vi vælger skabelonmenuen og skal finde den der lodrette streg. Og så skriver vi det bare der. 0, og så skal vi lige have den der. X, og så er mindre end eller lig med igen 30. Nu er jeg færdig. Og det er nu min funktion f af x. Så hernede, der kan jeg så indtaste. Jeg kunne enten indtaste her hernede faktisk, kunne jeg godt have gjort. Men det kan være, at jeg skal arbejde videre med den. Eller rettere sagt, jeg ved, at jeg skal arbejde videre med den. Så derfor gjorde jeg det op i mit notefelt. Så nu skriver jeg bare f af x her. Så har vi grafen. Den er jo rigtig pæn. Nå nej, det er den ikke. Min computer står jo i radian mode, som I kan se dødt dernede. Ellers ville den jo se helt anderledes ud. Jeg prøver lige at trække i den for at se, hvad der sker. Okay, det er ikke helt godt. Eller, det er slet ikke godt. Det kan ikke siges at være grafen. Så vi er nødt til at gøre noget, og det vi i hvert fald er helt sikkert nødt til at gøre, det er at se den fra 0 til 30. Vi vil se, hvad der sker i det område der. Så for det første, den skal zoomes lidt ind. Vi kan prøve at zoome her på begge to, kan I se. Så vil vi jo gerne have y-aksen lidt ned, men hiver jeg i den, kan I se, så hiver den også x-aksen med. Så vi vil hellere gøre noget andet. Jeg vil tænke for det første, den er jo nok 30, eller undskyld, vi er jo nok oppe i 70. Så vi skal finde ud af, hvor stor y-aksen er. Vi kan jo prøve os frem. Men vi kan i hvert fald se, at der er jo lagt 70 til alle tallene. Så vi kan jo godt regne med, at den er sådan mellem 0 og 100, vil nok være meget fornuftigt. Så kan man skrive vindue zoom, indstillinger for vindue. Og så kan vi bare skrive det her. X går mellem minus 2,6 og 33, og det er fint, fordi t er vores x. Det går mellem 0 og 30. Y går fra minus 1 til, og det er fint nok at have den lidt under 0-punktet. Max er nu 10. Jeg vil sætte det til 100. Det var ikke nok. Vi leger videre. Det ser ud som om, jeg kan klare mig ved at sætte det til 170. Juhu. Så her er vores graf. Der er et spørgsmål, der går på, at man skal bestemme den tid, der går, før gondolen første gang befinder sig 40 meter over jordoverfladen. Nu skal man meget til at tænke, 40 meter, det er en eller anden y-værdi. Og jeg kan illustrere den for jer, hvis vi nu siger, at vi bare tegner en funktion, som hedder f2 af x lige med 40. Så har vi 40 meter, fordi y, vores f af x, var jo netop højden over jordoverfladen. Så vi kan se, at når den starter sin tur, den her gondol, så når den 40 meter der. Så går den længere op, men på et tidspunkt skal man jo ned igen, så den passerer selvfølgelig 40 en gang til. Så det er det der punkt, vi skal finde. Og man kan sagtens forklare det her, og så finde skæringen af de to ved hjælp af en spejer, og så sige, nu har man fundet sit svar. Man skal så gå herned og aflæse tidspunktet selvfølgelig. Men vi kan også regne det ud. Vi kan også godt klare med en lidt mindre graf. Så jeg tror bare, jeg vil regne det ud her. Vi kan bare lige skrive det ned. Første gang 40 meter. Jeg vil løse en ligning. Solve f af x. Sådan. Lige med 40. Fordi det var det, jeg skulle. Og så for x. Så finder vi ud af, at det er gør den, når x er 5 eller 24, og hernede kan vi endda forklare, hvad det er, der sker. Så svaret er, at efter 5,31 minutter efter start er den 40 meter. I kan lige skrive, at man skifter variabel på funktionen, fordi man ikke kan få en spejer til at tegne den for den uafhængige variabel t.